Velkommen til. I denne her guidede lydfil, der vil jeg tage dig med og invitere dig med til en øvelse i at mærke og tillade, bearbejde og regulere dine svære følelser. Vores følelser er indre alarmsignaler, der kontinuerligt fortæller os, hvad vi skal være opmærksomme på, og hvad vi potentielt skal tage os af i vores indre og ydre verden. Når du er følelsesmæssigt aktiveret, så er det aldrig uden grund. Dine følelser opstår ikke bare ud af det blå. De opstår som reaktioner på de indre og ydre oplevelser og stimuli, som du møder på din færd gennem livet. Hvis der er én ting, der er virkelig vigtigt at forstå omkring følelser, så er det, at de kommer med budskaber til os. Enhver følelse har et specifikt budskab til dig, og opgaven det er at begynde at lytte indad og afkode, hvad det budskab er. For budskaberne de afslører, hvilke behov du har brug for at opfylde, for igen at kunne komme tilbage i en flow-tilstand. Hvis vi er aktiveret følelsesmæssigt, eksempelvis i vrede, så laver kroppen fysisk en sammentrækning. Vi spænder op alle mulige steder i kroppen, og vi går og holder på ting. Og vrede kan eksplodere eller implodere. Og ligegyldigt hvilken en af vejene vi går, så er det en usund reaktion på vrede, og i virkeligheden får vi ikke undersøgt, hvad det er, vreden prøver at gøre os opmærksom på. For vrede kommer altid i forbindelse med uretfærdighed eller manglende grænsesætning. Så begynd at have opmærksomhed på, at dine følelser ikke bare opstår. De er reaktioner og alarmsignaler omkring, hvad du har behov for at tage dig af, for igen at kunne komme tilbage i flow. Denne her guidede kontaktøvelse, det er en af de teknikker, jeg selv bruger allermest i mit daglige liv, og bestemt også den teknik og metode, jeg bruger allermest sammen med de klienter, jeg har i forløb. For det at kunne være med vores følelser, betyder, at vi har muligheden for at kunne regulere dem. Og følelser, der er reguleret, er følelser, der igen bliver dynamiske. Ser du, følelser de forsvinder ikke, selvom vi forsøger at overhøre dem, undertrykke dem eller negligere dem. Vores følelser er intelligente, og de finder blot nye måder at gøre sig synlige på, når vi ikke tager os af dem og tager os af de budskaber, de kommer med. Undertrykte følelser gennem længere tid kan manifestere sig som psykosomatiske symptomer i vores fysiske krop. Det kan komme til udtryk som hovedpine eller nakke- og skulderspændinger, træthed. Og det kan også udvikle sig til angst, overtænkning, depression, stress og udbrændthed. Så for at undgå det, så må vi ind aktivt og begynde at lytte til de beskeder, følelserne har til os. Og det gør vi på denne her måde. Sæt dig godt til rette. Ret ryggen og placer dine fødder fladt på gulvet. Træk vejret dybt ind gennem næsen og pust langsomt ud gennem munden. Giv dig selv tid til lige at sidde og trække vejret et øjeblik. See the light of the stars, hear the sound of the unseen in the empty fall, in the silence live. Læg nu mærke til først og fremmest din fysiske krop. Undersøg, om der er noget i din krop, der er anspændt eller i en sammentrækning. Er der noget, du skal rette? Skal du løsne skuldrene lidt? Skal du slappe af i ryggen, eller i din kåre, eller i dine ben?
Brug et øjeblik på bare at undersøge, hvordan din fysiske krop føles i det her øjeblik, mens du sidder og er nærværende og trækker vejret. Når det kommer til at begynde at mærke vores følelser, så kan vi gøre det på forskellige måder. Og hvis det er nyt for dig at skulle mærke ind i dine egne følelser, så er mit råd til dig altid at starte med at forholde dig til, om det du mærker, oplever, fornemmer i din krop, om det føles behageligt eller ubehageligt. Så lige nu, og læg mærke til din krop. Er der noget sted, du mærker ro eller uro, behag eller ubehag? Hvis du allerede er i gang med at lytte til dine følelser, så er det nu, at du skal tage stilling til, hvad det er, du føler i det her øjeblik. Og det gør du først og fremmest ved at lægge mærke til, hvor i kroppen der er en følelse til stede i dig lige nu. Har du en lille knude i maven? Er der en spænding i brystkassen eller en trykken i solar plexus? Måske har du en sitren i fingrene eller en uro i dine ben. Alle de fysiologiske tegn er i virkeligheden tegn på, at der er en emotion til stede i din krop. Og emotionen er forstadiet til dine faktiske følelser. Så hver gang du lægger mærke til fysiologiske forandringer, altså emotionen, så skal du nu vide, at der er en følelse, der er på vej, og den følelse kan blive aktuel, når du med din bevidsthed, med din awareness, undersøger, hvad det er, du mærker i din fysiske krop. Så tag et par gode vejrtrækninger igen. Spørg så inde i dig selv, hvad føler jeg lige nu? Og lad det første, der dukker op, være det, du forholder dig til. Hvis det er en lidt tung følelse, det kan være tristhed, det kan være vrede, det kan være sorg, det kan være bekymring eller frygt, det kan være skam. Hvis det er en af de tunge følelser, så er noget af det sværeste for os mennesker at tillade den følelse. For helt instinktivt har vi lyst til at bevæge os væk fra noget, der føles ubehageligt. Men vi kan kun hele det, vi tillader os selv at mærke. Så tag nu et øjeblik, og så placer en eller begge hænder på din krop, der hvor du mærker din svære følelse. Og så bare fortsæt med at trække vejret. Nu har du tilladt følelsen plads og opmærksomhed. Og det betyder, at du har mulighed for at undersøge, hvilke behov der ligger under din følelse. Altså budskabet, som følelsen kommer med. Hvis du lige nu sidder og er kommet i kontakt med, at du føler dig trist eller ked af det, så er det ganske sandsynligt, at den kedsomhed kalder på forbindelse, nærvær med andre mennesker. Og den kan kalde på omsorg. Men den kan også kalde på, at du er i færd med at afvikle noget, der ikke længere tjener dig. Og selvom det ikke nødvendigvis er en rar oplevelse i momentet, så er det
en nødvendighed for, at du igen kan komme tilbage i flow, og du kan få afviklet det, du skal afvikle. Brug lidt tid på at mærke efter på og undersøge med nysgerrighed, at den følelse, du er i kontakt med lige nu, hvad er budskabet? Hvad er det behov, der ligger under denne her følelse? Langt de fleste følelser kræver en handling for igen at kunne blive dynamiske og forandre sig i din krop. Lad os sige, at du er kommet i kontakt med skam. Oplevelsen af ikke at være god nok eller ikke at passe ind. Og umiddelbart så er skam en af de tungeste og sværeste følelser, vi kan mærke og være i. Men skam har ligesom alle andre følelser en positiv intention. Med skam handler det om, at vi ikke bliver udstødt af flokken. At vi kan passe ind. Så vi bruger mange gange skam til at opdrage på os selv. Så hvis det er skam, du har været i kontakt med, så undersøg, hvor er det, du har en oplevelse af, at du har handlet forkert. Måske synes du har sagt noget pinligt, eller på anden måde er du flov over dig selv. Undersøg, om det virkelig er sandt, eller om det er dig, der er bange for at blive valgt fra. Hvis du har været i kontakt med frygt, så er det også kroppens måde at fortælle dig på, at der er for mange ressourcer i din tankevirksomhed. Og medmindre du har stået i en faretruende situation, der har aktiveret frygten, så kalder frygt på, at vi igen kan få ro på vores krop og på vores nervesystem. Så frygt er også mange gange en invitation til at komme hjem i vores krop igen, og ikke bare tænke, men mærke. Hvis det er tristhed, du har været i kontakt med, så undersøg, om behovet, budskabet er, at du har brug for at række ud og få hjælp fra nogen omkring dig. Husk, at alle følelser kommer med et budskab til dig. Du kan bruge denne her øvelse og teknik så ofte du ønsker. Og med alt andet, så jo mere vi træner noget, jo dygtigere bliver vi til det. Så jo mere du bruger øvelsen og den teknik, jo nemmere får du ved at afkode, hvad det er, du føler, og hvad du har behov for at gøre, når lige præcis denne her følelse er aktiveret. Tak fordi du lyttede med.